I forbindelse med helhedsplanen sammenlægger vi boliger i nummer 97, så der skabes større og mere rummelige boliger med elevator. Det betyder, at flere lejemål i opgangen må nedlægges. Her vil være nogle permanente flytninger. Skal I flytte permanent, tager vi fat i jer cirka et år før flytningen. Her vil vi have en personlig samtale med jer hver især, hvor vi vil lytte til jeres ønsker til en ny bolig. Vi vil så vidt muligt imødekomme jeres ønsker og behov, og som udgangspunkt finde en bolig, der er tilsvarende den, som I flytter fra. Bor du i nummer 97, hvor sammenlægningen skal ske, så yder vi flyttehjælp. Det vil sige, at vi tager fat i et flyttefirma, der kontakter jer og får flyttet jeres ting over i jeres nye bolig. I vil selv skulle pakke jeres ting i boligen, men herfra kommer flyttefirmaet og flytter jeres ting til den nye bolig. Det vil ikke koste jer noget, når det er inden for samme kommune. For de resterende lejemål forventer vi, at beboerne genhuses under renoveringen, så de slipper for den støj og de gener, som renoveringen kan medføre. Vi er i øjeblikket i gang med at undersøge mulighederne for genhusning, og så snart det er på plads, bliver alle beboere informeret.